Historiedysten præsenterer Statskuppet 1660. En gang for lang tid siden var Danmark opdelt i 4 slags klasser. Der var de gejstlige, borgerne, bønderne og adelen. Landets magt var fordelt mellem kong Frederik den 3. og et rigsråd bestående af adelen. Danmark var i 1657 i krig mod Sverige. Krigen var en katastrofe. Den svenske hær rykkede frem til København. Som en overgang var det eneste, vi havde tilbage. Da København skulle forsvares, var adelen der pludselig ikke. Og da folket opfordrede Frede til at forlade byen for at bringe sig i sikkerhed, meddelte han, jeg vil dø i min rede. Forsvaret lykkedes, og kongen blev en vældig populær person. I samarbejde med borgerne gennemførte Frede et statskup. Det var nu alene kongen, der bestemte over Danmark. Den 18. oktober 1660 blev Frederik den 3. hyldet som arvekonge af Danmark. Eller hvordan var det nu lige det var?